Velkommen tilbage til min kanal. Så jeg har Ole med. Det er tidligere morgen, vi lige stod op. Ja, ikke langt 10 minutter. Ikke 10 minutter. Vi skal simpelthen spise en slags mad hele dagen. En farve. Nej, en slags farve. En slags farve mad hele dagen. Vi skal simpelthen spise en slags farve. En slags farvemad. Hvad fanden skal man sige? Hvad hedder det? En farve slags mad. En farve slags mad. Vi skal spise en farve. Oh my god. Ja, vi skal spise en farve i en dag. Ja. Vi skal spise en madvarer, som er en slags farve i en dag. Lige præcis. Den farve, det er gul. Så vi skal simpelthen ud og shoppe og handle lidt lækkert. Så let's go. Så nu står vi ude foran Føtex, og nu skal vi ind og, handle. Ja. Nu står vi inde i Føtex. Der er Valle. Hej Valle. Hej. Okay, vi bestemmer os, hvad for en farve det har tænkt. Gul. Vi tager gul. Gør vi igen. Okay, så vi står her ved indgangen her. Der er sådan her, vi har fundet sådan nogle her til 10 kroner. Med passionsfrugt og... Det er gul. Og orange ting. Den med... Den tager vi. Den køber vi. Ja. Den hedder altså Orange and Passion Fruit. Og der er godt nok mange mennesker her, så vi skal Har du set noget her i bageren? Der er mange gule ting herovre. Skal vi have den der kage der, Ole? Det er også de der macaroons. Skal vi have dem? Ja, to af dem. Nu står vi ved slikken. Slikken. Og vi må kun blande gul slik. Det bliver en udfordring. Okay, vi skal prøve sådan nogle veganske nogen. Og så er der sådan nogle ved siden af her. Så to af dem der også. Det bliver en gul blanding, det her. Det er en gul blanding. Gule bananer her. Gule vingummibamser. Det var rigtig godt, Ole. Der er gule M&M's. Jamen, det er forfærdeligt, når man skriver sådan her. Så har vi simpelthen blandet noget lækker gul slik. Ej, hold det op. Så Olivia, hun har lige fundet sådan noget citronfromage. Og den der på tilbud, det skal den vi have to af dem. Vi skal have to af dem. Fuck, vi bliver også bare tykke i dag, så. Det bliver en god dag. Jeg får ikke rigtig så meget mad. Nej. Vi skal finde noget morgenmad. Og det er lidt svært at finde noget. Men vi har kigget på sådan nogle her brød breadsticks. Og vi tænker, at det er sådan lidt gule-ish. Vi har lige været i Føtex og købt noget mad. Vi har ikke købt så meget, men vi har købt noget morgenmad. Breadsticks her. Og så har vi købt en juice. Det er vores morgenmad. Klokken er 1, og vi har ikke fået noget at spise, og vi er mega sulte. Skal vi smide her? Se, rigtig gule. De her, de er altså gule. Er det ikke meget gule? Du skal have pose, så du har den sådan ned. Ja. Skål, hold dem der meget ind. Vi købte sådan nogle her citronformage. Gæft, mand. Fy for helvede. Kun gul slik. Vi købte sgu da også macaroons. Ej, de skulle have fået helt for. Og Valle, du skal lige prøve at smage noget. Gul slik. Ej. Nå, nu sidder vi her et eller andet random sted. Det tog os 500 år at finde et sted, hvor der var sådan nogenlunde godt lys. Hvor der var skygge, hvor der ikke var varmt. Det er fucking fordi det er 35 grader her i Danmark lige pt. Nå, nu skal vi smage noget mad her. De her macaroons, de er blevet helt smeltet. Ej. Værsgo, Ole. Hvad sagde du, det hedder? Macaroons. Det er ikke makroner. Nej. Ej, hvad fanden er det? Kom nu bare, så rigtig smager medicin. Mmm, Føtex. Nu er vi i Netto, og vi har fundet nogle her gifter. Der er gule, både indpakning og udfør. 10 kroner. Der er yum yum. Nu går vi ind i den Netto. Nej, jeg skal is. Hvad har du købt? Har du købt mad? Nej. Er det gule? Ja. Det er gule. Ej, ostehaps er det gul. Ostehaps er sgu da boldfrød. Det er dit. Hvis... Ola, vi skal have dem her. Vi skal have dem. Så må vi kun spise i gule. Gule, der er en til hver. Eller hvad? Er det ulækkert? Nej, det er lækkert. Det er selvfølgelig lidt lækkert, ikke? Hvis det er 100 år siden, og det er en god undskyldning til at købe en smuk med mere. Ja. Så det gør vi. Vi ses. Så problemet er bare nu, at vi har købt super mange snacks. Vi skal på udkig efter mad. And now the tour goes to Kvickly-Ky. Så vi er rigtig på rundfart, og vi har det rigtig varmt, fordi det er nemlig rigtig mange grader i Danmark. Vi glæder os til at komme til Frankrig, hvor det er 10 grader varmere. Jeg like den her video, hvis I gerne vil have Frankrig-vlogs, så laver jeg rigtig mange Frankrig-vlogs. Der er meget forskellige gul babymad. Det er ikke sådan noget, vi finder. Der er det her majskrød. Havregrød. Det kunne være meget sjovt at prøve. Men, det skal vi i hvert fald ikke have. Nej, hvad fanden kigger vi på babymad? Og så har jeg sådan en her pakke. Vi skal have en pakke til. Det er gave til vores ene søster. Vi har fundet rigtig gule boller. Og det er vores frokost. Vi skal have noget at drikke. Vi har fundet det her citron. Citron noget, og det ser ret gult ud.
16. Eller 3. Det er ikke min. Nå. Så sidder vi det samme sted, hvor vi spiser morgenmad. Klokken er så bare 3. Vi har købt en masse gule ting, som I kan se. Det smager citron. Den er i hvert fald gul. Den er lige så gul som posen her. Så nu er vi kommet hjem, og vi sidder egentlig bare og slapper af på værelset. Vi tænker, at nu skal vi have noget snacks. Og vi vil spise noget af det her slik, vi købte. Det er gul slik. Det er sådan nogle gifler. Vaniljegifler. En masse gul lækkerier. Vi regner med, at det smager med bare slik, ikke? Det dufter meget godt. Nu er det ved at være aftensmadstid. Olivia her, hun skal have noget mango. Mango og gul, det er super fedt. Skal vi have det her pasta her, fordi det er også sådan gul-agtigt i det. Vi har forresten også en neder, der hedder sådan noget melding. Det er sådan der, de her fromage ting, de er simpelthen smeltet i varmen og blevet halvt så store. Jeg kan ikke ryste dem og tage ind i fryseren.